Okay, du kan også lige få en, bare lige for sjov. Lige for, jeg bliver lige nødt til at teste den. Så går vi den. Okay. Den er bare her. Sæt den. Ja. Jeg kan ikke sætte den her, fordi det hedder... Jeg kan sætte den, der, hvor folk lander, så vi skulle det hele til. Giv dem, det virker. Jeg fik lige lavet en diamond pickaxe med autosmelt på. Det er dig, når man kommer på Sony. Vi skal lige prøve en ting, jeg skulle se her. Ved det. Og så er... Så siger vi lige... TP Island, og så Psycho. Jeg lander her. Hvad lander lige... Hvor er det, jeg lander henne? Var det den der? Men lad os lidt midt i det hele, måske, hvis jeg prøver at gøre. Ja, ja. Prøv at flytte en gang, og så går vi der, og så siger vi, så prøver med at ryge. Ja! Ja. Wee! Det er det virker. Ja, det er okay. Det må gerne være der. Det er okay. Hvad sker der, når du hopper op? Du får en lille flyvetur. Ja. Du skal ikke få lavet health, heller. Der er det fint, bare slimeboost, så bliver der ikke for længe. Så bliver man da ligesom tyret rimelig meget langt med den der kamera. Jeg vil bare køle over på den næste base. Hej! Ja, jo, det er ikke velkommen på den gamle, den anden ø, men jeg kommer bare her. Kan vi, hvis det sker, hvis man sætter op med Andrea, sådan i en firkant, så man kan gå rundt sådan, aaaah! Alex, prøv lige at komme med fire ekstra. Jeg er fuldt... Du bliver kastet ud inden. Der er så meget smadret på den der. Ja, men så hvis man lige sætter lidt blocks, ikke? Ja. Men jeg tror faktisk næsten, du bliver bugget ud af bolden af blocksene, det gør du ikke? Jeg skal lige have en mere. Det ved jeg ikke. Det skal lige komme an på et forsøg. Nej. Prøv at se, hvor du lander henne. Det er bare med, at du bliver kigget, fordi du bliver tyret med i en blok og står og bugger. Hvorfor er det ikke i mit system? Det skal være her et eller andet sted. Du landede der? Ja, det var derovre. Okay. Jeg kan lige prøve igen. Jeg har en på væggen. Og så jeg... Det var ikke det. Jeg sagde, at jeg har den her. 1, 2, 3. Det er nu lige, hvor jeg samlede dem. Okay, hvor er landet henne? Lige der. Jeg tror, jeg er midten er lige der. Det er de fire blocks her. Prøv lige bare at tippe ind, og så lad være med at bevæge jer. Det er okay, fint, altså det. Så skal I lige flytte en gang. Og det var ikke, det skal ikke være den vej. Prøv at komme ind nu. Jeg lader herover. Jeg ved, okay, det... Nå, jeg er så godt bare i sådan en loop. Prøv. Hvad er det, jeg sætter? Prøv lige at sætte vlogs rundt omkring. Jeg sætter hegn op, 2 sekunder. Det kommer til at blive godt. Det er snart, at der er nogen af jer blevet kastet ud i Void eller noget andet. Nej. Så skal jeg gemme mig ind. Hvis man ikke har... ikke har flasset, så er det bare fucked. Prøv nu! Jeg stopper lige her. Sakro, add lige sådan en enkel en her, sådan en normal en. Ja, og så er... Jeg kører. I got it. Man kan så godt stoppe på den blok lige her. Okay, nu det er... Så er det ikke på den der vej. Jeg er helt rundt tosset. Ja, sådan der. Ja, nu stoppede jeg. Jeg lader på... Ja, okay. Okay, Sakro, du skal lige have 4 mere. 1, 2, 3. Oh, Jesus. Sådan der. Nu er det proof, hvis du lige går og henter dem, der ligger derovre. Oh.
Oh Jesus. Så ved jeg, jeg skal lige prøve en ting. Stop lige. Det er sjovt, at vi gør det. Åh, det går stærkt. Du sidder fast. Det skal bare være lidt om i luften, når man har den der vinder. Holy shit! What's this stream you see? Well, it's set the sister hein. Ej, hvad er det? Man skal også lige nå komme ud. Nej, jeg er blevet dyrt ud. Åh, hvor er det godt. Det lyder som om de små børn, de leger godt lige nu. Hvor kommer over til øen? Åh, jeg skal prøve noget. Jeg skal prøve noget. Er I klar? Okay, de bugger mig helt vildt ud på mig, what? Åh, det bugger på mig på streamen. Er I klar? Ja. Og den, okay, den røg ud. Kan jeg fange den? Jeg kan ikke fange den. Jeg troede lige, jeg havde den. Det er ikke ondt i maven, det her. Oh. Nej, røg ud. Ej, det skulle være de der røde plæts, hele vejen rundt. Ja, åh. Oh. Du har godt nok fart på, du har. Det er kun fordi, jeg svæver sådan lige over, sådan, så lige afgår den rette hammer. Oh. Så tyrer jeg bare, hvordan bliver stadig svæver. Stakkels hest, den bliver helt rundt også. Det gør jeg dog. Åh, oh, det går ned i maven. Og så er det meget sjovt. Åh, oh, mand.